beskytter. En borg behersker. En borg er en fæstning. Op gennem tiden har folk sikret sig mod deres fjender med forskelligartede fæstningsværker. For eksempel grænseværn som Dannevirke og den store kinesiske mur. Bybefæstninger, der beskytter hele byer. Eller vikingetidens geometriske ringanlæg som Trelleborg, Aggersborg og Fyrkat. Men ingen af disse fæstningsværker er borge. En rigtig borg hører til i middelalderen og blev bygget som et forsvarsanlæg, en befæstet bolig. Det, som ellers kendetegner en borg, er, at den altid var beboet og i brug både i krigstid og fredstid, og skulle kunne rumme en hærstyrke. Borgene tilhørte enten rigets hersker, kongen, eller var opført af private, hvilket vil sige herremænd. Kongeborgene havde til formål at indsamle skatter og sørge for ro og orden i området. Dertil skulle de også være med til at sikre rigets grænser. De private borge blev bygget for at beskytte deres ejer. Det blev nødvendigt, når kongemagten var svag og derfor ikke evnede at sikre landet og dets indbyggere mod fjender. Sådan var det i Frankrig i 800-årene. Vikinger trængte langt ind i landet og hærgede, uden at kongemagten kunne stille noget op. Det fik de store jordejere til at befæste deres gårde med volde og grave, palisader og tårne. Sådan blev de første middelalderborge til. Da hertug Vilhelm af Normandiet erobrede England i 1066, bragte han borgbyggeriet med sig og opførte blandt andet Tower of London. Borgene bredte sig også til de tyske lande i denne periode. Mange kender nok de højt beliggende borge langs Rhinen og Mosel. I de følgende århundreder udviklede borgene sig, blev kraftigere, og snart var et vældigt stentårn i midten den stærkeste og mest befæstede del af borgen. I Frankrig rummede tårnet ofte både bolig, forrådskamre, fængsel, kirkerum og forsvar. Udenom tårnet var der mure, og inden for murene i borggården havde man stalle, avlsbygninger, smedje og hvad det lille samfund ellers behøvede. Man udnyttede altid naturen og byggede borgene i sump og mose, eller på bakker og klippetop, hvor man kunne udnytte højden i forsvaret mod fjender. Hvis fjenden alligevel trængte for langt frem, var der faldgitre i portene, skyttegange med skydeskår og skoldehuller på murtænderne og mange sindrige indretninger beregnet på at holde fjenden på afstand. I Danmark kom borgbyggeriet først i gang i 1100-tallet, da Svend, Knud og Valdemar strædes om Danmark. En af de tidligste var Bastrup-tårnet nord for Farum i Nordsjælland, som man mener er opført i denne periode. Antagelig i forbindelse med de mange års kamp om tronen, der i 1157 endte med, at Valdemar den Store blev enekonge. I Valdemar den Stores og hans to sønner, Knud den 4. og Valdemar Sejrs regeringstid, var kronen derimod stærk. Det var derfor kongerne, der byggede borge og andre fæstningsværker for at styrke deres magt. De blev bygget ved grænser og overfartssteder for at værne mod angreb udefra, men også for at sikre rigets sammenhæng. Efter Valdemar Sejrs død i 1241 kom en lang periode med uro i riget. Strid bredte sig til alle lag i samfundet, og efter mordet på Erik Glipping i 1286 gik det helt galt. Kronen pantsatte sine indtægter og besiddelser for at få råd til at føre krig og til at bygge nye borge, der kunne holde befolkningen i skak. Efter 80 år med hyppig krig var kronen fallit. Alle dens besiddelser var pantsat til de holstenske grever Gerhard og Johan.
I de år blev der opført mange private borge i Danmark. Sporene af disse mange anlæg kan stadig ses i det danske landskab som hen ved 1.000 voldsteder. Kun få kunne bygge af sten i de år. Erik Menved gjorde det på Kalø. Og grev Johan på Ålholm. Krigen endte i 1340 med, at prins Valdemar kom på tronen med hjælp fra ind- og udland. Han fik mulighed for at indløse det pansatte rige og måtte betale meget. Han måtte også erobre mange borge med magt, for mange stormænd var blevet glade for den magt, de havde fået i den kongeløse tid, og var ikke til sinds at afgive den frivilligt. Kong Valdemar vandt riget og freden og fik, takket være sin ihærdighed og tro på morgendagen, tilnavnet Atterdag. Da han døde i 1375, overtog hans datter Margrethe magten. Hun tilkæmpede sig så meget magt, at hun i 1396 kunne forbyde privat borgbyggeri. Kongeborgene blev stadig udvidet og forstærket, og Margrethes efterfølger Erik af Pommern byggede kroen ved Helsingør for at opnå bedre kontrol med sejladsen gennem Øresund. Kroen blev senere ombygget og fik navnet Kronborg. I løbet af 1400-årene opgav mange herremænd deres borge i sø og mose og boede igen på gårde uden fæstningsværker. De fleste herregårdsbygninger var af bindingsværk eller træ helt ind i 1500-årene. Det var kun biskopperne, der holdt fast i deres stærke og prægtige borge. Da kong Hans kom til magten i 1483, blev forbuddet mod private borge ophævet. Da var herremændene igen blevet så stærke, at kongen i sin håndfæstning måtte indrømme dem ret til at bygge borge. Dem selv og riget til gavn, som det hed. Men næsten ingen byggede borge. Faktisk kender man kun tre anlæg fra denne periode. Det ene er Glemmingehus i Skåne, som Jens Holgersen Ulfstand opførte lige omkring år 1500 på en holm i en sø, men uden vold og ringmur. Det er et tårnhus med alt, hvad der hører til en borg. Bolig, forråd og forsvar, men alt sammen meget småt. De to andre er Hald ved Viborg og Spøtrup, som begge blev opført af bispestolen i Viborg i årene inden reformationen. Hald og Spøtrup var de mest moderne fæstningsværker i Danmark på den tid. Spøtrup ligger utilgængeligt for tungt skyts i sumpet terræn og gemt bag en sø. Men ellers lå alt forsvar på volden og porthuset. På voldkronen var der kanonbatterier, og voldene værnede mod kanonkugler. Det kunne murene ikke. Sådan byggede man nu forsvarsværker i Europa, og det vidste Jørgen Friis, der opførte og ejede både Hald og Spøtrup i årene op til reformationen i 1536, da han var bisp i Viborg. Han havde rejst rundt i Europa og set, hvordan kanoner og store hære af landsknægte dominerede krigsførelsen. Og det var disse erfaringer, han brugte, da han byggede sine borge med de enorme jordvolde. De viste deres værd, da oprørere fra skipper Clemens Bondehær angreb borgen i efteråret 1534 og måtte trække sig tilbage som taber. Når man i dag går rundt på borgen, kan det være svært at forestille sig det mylder af mennesker, der har boet og arbejdet på stedet, da det stod færdigbygget i begyndelsen af 1500-tallet. Tjenestefolk, soldater, skrivere og kokkesvende havde deres faste opgaver på borgen, hvis mure har genlydt af aktivitet. Det var både en kold og mørk oplevelse at bo på borgen. De tykke mure, som skulle beskytte mod fjender, holdt utrolig godt på fugten og var sammen med den sparsomme opvarmning med til at gøre det svært at varme borgen op. Og de få lyskilder, som vokslys og lysbækkener, har givet mange mørke hjørner efter solnedgang.
Selvom det var en af rigets mest magtfulde og velhavende mænd, der byggede Spøttrup Borg, boede man, set med vore dages øjne, under ganske primitive forhold. Det skyldtes, at stedet var bygget som forsvarsværk og ikke som pragtbolig. Lad os bevæge os en tur gennem Spøttrup Borg, og lad os begynde på loftet. Her havde soldaterne deres kvarter. Der var skyttehuller og udkigsposter med vidt udsyn over området. Bygherren havde sørget for toiletter på loftet, for at soldaterne ikke skulle forlade deres poster, når de var trængende. Soldaterne sov der sågar også om natten. På etagen under loftet var biskoppens og fogedens lejligheder. Faktisk sidder vi nu i bispens soveværelse. Biskoppen boede jo som regel i sin bispegård ved domkirken i Viborg, men det skete, da han kom til Salling og tog ophold på sin borg. Vi har flere breve bevaret, som biskoppen har dateret i Spøttrup. På borgen boede også en foged, der var biskoppens stedfortræder og stod for at styre borgen til hverdag. I stueetagen lå den store sal, bispesalen. Her kunne man holde middage og opvarte gæster. Bispesalen har antageligt også været brugt som retssal, for biskoppen var også dommer i lokalområdet. Lige ved siden af bispesalen havde biskoppen sit kapel. Det var kirkerummet, hvor der kunne holdes messe for borgens beboere. I kælderen lå blandt andet det store køkken, hvor der blev lavet mad til alle på borgen. Her lå også brønden, som naturligt nok var borgens livsnerve. I tilfælde af en belejring, hvor man var spærret inde af fjendtlige tropper, var vandforsyning inde på borgen livsnødvendig. Ildstedet kan man endnu se i køkkenet. Det skulle være så stort, at man kunne spidestege et helt dyr. Der var også en vask, hvor opvasken kunne klares. Afløbet var direkte ud i voldgraven. Borgen var langt hen ad vejen selvforsynende. Uden for voldene lå staldene, og på markerne omkring borgen dyrkedes det, man behøvede i husholdningen. Desuden skulle egnens bønder betale skat til biskoppen, og det gjorde de i form af produkter fra deres landbrug. Det vigtige salt, som blandt andet blev brugt til at konservere madvarer, kunne biskoppen hente fra sin saltproduktion på Læsø. Salg af landbrugsvarer fra borgen gjorde, at man kunne købe jern og andre varer, som man ikke selv kunne fremstille. Men man vævede og syede selv tøj, støbte sine egne vokslys, lavede sin egen ost og kernede sit eget smør. Denne selvforsyning gjorde, at man i krisesituationer kunne opretholde et normalt liv i meget lang tid.